Hej så, velkommen til video. Ja, den der snønæse er blevet pisse irriterende. Jeg er allerede gået ud for det blæser i vejr. Ja, og solen skinner rosen. Og jeg er stadigvæk lige lidt spiret. Det går nu noget, jeg kun har fået lavet en video. Hvordan med nogle uger, der måske er værd og klare sig lidt. Med han eller to kommer det til os. Det ved jeg ikke helt. Jeg kan huske, at jeg engang har oplevet, at op på mit værelse, så var der meget fugl, der fløj gennem vinduet, og så var jeg nødt til at få den ud, og det lavede jeg en video om, men det er altså ikke på den kanal desværre. Det er på OneDog Super, så det gør, så den kanal må I meget gerne tjekke ud. Og herinde, der har vi skrubhanden. Og hun til at være fra det nu. I stedet for at være 100 subscriber, så det bliver det at tage for. Jeg vil blive ramme 100. Jeg ikke har været klar. Der hvor jeg begyndte at lave opslag og så aktivere fællesskab og 100 subscriber. Og der er det kun jer, som er subscriber, der kan være med. Det er fællesskab. Og godt. Forskellige ting. Billeder om det. Vi kan snakke med hinanden og sådan noget. Jeg har en skrubhøne i den her en, der jeg skal til at lægge af. Hvis den tager på en skrub, det er, hvis den napper en, hun prøver at tage æg, og hvis den også er meget mere. Jeg ruller ikke så bak. Og så også hvis man går, også hvis man bliver liggende der lang tid, så har vi en lysskrubhøne. Den har vi hængende her, mand. Jeg tror, den her video skal være 4 minutter og 24 sekunder. Så